Dagklubbens første video på tur. Det er vandreholdet, der er på Nivå Havn. Og vi har Gille i billedet. Hej Gille. Hej. Og der har vi Sara. Goddag Sara. Hej. Er det ikke dejligt skønt vejr her? Jo. Ja, vi har været heldige i dag. Ja. Ja. Nu skal vi over have en kop te. Hvad til både derude? I bussen. Ja, oppe hvor vi parkerede bussen, det er rigtigt. Nå, okay. Jeg savner Jean-Pierre. Du savner Jean-Pierre. Ja, Nå. Ja, det kan jeg ikke hjælpe dig med, jo. Nej. Hvad vil du se? 1000 år her? Og Jan, med de blå briller. Hej Jan. Mads, jeg synes, vi skal købe en båd til Lavuk. Ja. Der vil jeg så udskille Nivå bådsalg. Okay. Ja, det kunne være dejligt, ja, med en stor Så kan vi have vores egen båd. Og så kan vi tage vores madpakke med. Vi kan tage vores madpakke med. Ja. Nå, det er et båd og spise. Det kunne være rigtig hyggeligt, ja. Vi er ved at filme. Hej Anna Maria og Asger. Hej Mads. Nyder I turen? Ja, bortset fra den her larm. Ja. Vi går lige om 2 sekunder, så går vi over der, hvor vi startede. Der, hvor vi parkerede bussen. Ja. Og så står der et der står 2 bordbænke derovre faktisk. Og der kan vi sidde og drikke te og kigge ud over vandet faktisk. Og der var lidt mere vindstille også, og mindre larm. Ja. Så der går vi over nu. Så hvis I er ved at være klar. Hvad er klar? Hej Fuad. Du har været ret aktiv. Du har smidt en masse sten i vandet, ikke? Ja. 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 Det er i orden. Og her, der har vi udendørs servering. Der vil vi godt ud og spise en dag. Så må vi se, hvad det bliver.